Det var lige godt særdens. Og så er en masse, han siger, og jeg bander heller ikke. Hjælpeløs for let i lyset af en månestråle. Hver en dag og hver en time har jeg tæt. Glemmer du, så husker jeg. Og hvis man skulle være i tvivl, og Mads har forstået noget af det her, jeg mener jo, at han har fået evangeliet galt i halsen, så kan vi lytte til Larsen. Han er nemlig en af de mest indfoldige i serien. Det betyder ikke dum, det betyder ukompliceret, usammensat, usammensat. Han er nemlig udfoldet én gang. Og Larsen, da de så har læst det her digt, og Mads han har kommenteret det over for Ingeborg, så siger Larsen til Mads, forstod du noget af det? Wow. Og det er min pointe, at det gjorde han ikke. Men det tror jeg, I gør, for I er jo meget klogere. Og nu skal vi høre. Så er det været rigtig spændende, fordi de minder faktisk kun godt vildt meget om hinanden. Men min far fortalte en gang om en mand, der kom op til lægen, og det er sådan et billede på Mads. Og så siger han, ved I hvad doktor, jeg har sådan en tryk rundt om hovedet, sådan hele vejen rundt. Nå, siger lægen, kigger lidt på ham, går de med kvinder? Nej, det gjorde han da ikke. Ryger de? Overhovedet ikke. Og de drikker heller ikke? Nej. Jeg ved det. Det er glorien, der sidder for skram. Tak for jer.